Her forleden lavede jeg et indlæg på min hjemmeside om en fyr, der havde lavet en udvidelse eller et JavaScript til InDesign, hvor man nu kunne spille det gode gamle spil Space Invaders, og i det her tilfælde så hedder det så Layout Invaders. Og nu vil jeg lige bare prøve at vise, hvordan det egentlig fungerer sådan med video. Jeg har så hentet det her script fra hjemmesiden, og der vil være et link til det under videoen. Det hedder Layout Invaders, jeg kan finde det herovre i siden, og jeg kan dobbeltklikke på det. Så siger den, at jeg mangler nogle fonte, men jeg kan ikke lige få dem installeret. Så kommer den her op, og jeg siger Start Game. Flytter lige det her vindue. Og så begynder jeg jo ellers at kan skyde. Umiddelbart. Ja, så døde jeg lige. Har aldrig været rigtig god til det. Så er det jo et spil, og der er jo ikke noget her, der ligesom viser, at det her det er InDesign. Hvis jeg nu trykker Escape for at komme ud af InDesigns fuldskærmsvisning, så kan vi jo se, at lige nu, så bruger jeg piltasterne til at styre mit rumskib og skyde de her rumvæsener. Og det må jeg sige, det er ret godt gået at lave det her i InDesign. Det har selvfølgelig ikke lige så meget med noget layout at gøre, men så døde jeg. Og det er kort fortalt Layout Invaders. Meget sjovt lille spil, hvis man kan kalde det det, og meget imponerende, at man kan lave det her i InDesign. Som sagt, så vil der være under videoen være et link ind til, hvor det her det var lavet. Så det var det.